Den næste handler om noget helt andet. Den handler om at være to og have det dejligt. Kom ind for regnen og blæsten, det er her jeg bor. Nu skal vi have det rart her efter lørdagsfesten. Lampen i stykker, det gør ingenting. Vi ser, hvad vi skal se, når vi nu hygger os i mørket med dig. Føler jeg mig næsten ligesom dem, jeg så i Metropolia i mørket med dig. Er vi helt alene, vi er bare to. Når lyset er væk, danser jeg med dig. Quick, quick, slow, slow. Quick, quick, slow, slow, slow. Quick, quick, slow. Forstå mig, for sådan er nu jeg. De siger, jeg længes bagud, prøver på at nå det. Men det er bare mig i dancing in the dark. Og nogle kræfter har jeg sikkert gemt for. Siger tak til Lise Reinov, og vi skal høre endnu et nummer, der handler om den dejlige erindring. Og det er Henrik H. Lunds Hvor er du nu? Og den tager vi her med Finn Silers Orkester. Hvor er du nu? Et blåstekit, en hinkesten, et stykke kridt, tøsebin. Det er 25 år siden. Tove, hvor er du nu? Et skolebad med dæmpet lys, et søndefald, et svimmelkys. Det er 23 år siden. Birte, Birte, hvor er du nu? Jeg går så tit og tænker på, hvor I er blevet af. Skønne finer. Jeg tror, hvis jeg rent tilfældigt møder jer i dag, så er I skønne kvinder. I anden G løb hans med dig. Hvad det kunne ske, også for mig.
Jeg husker det så klart. 21 år siden. Elly, Elly, hvor er du nu? Nu skal vi hilse på en virkelig god bekendt, som kommer fra Vendsyssel, og det er Niels Hausgaard.